Du skal til højre nu. Ja. Skyd mig ind på nummer 40. Der er gået omkuld her. Men nu nærmer vi nærmer os opløbet her. Det er opløbet. Det er spændende. Nej, den drejer for målstregen. Kom tilbage på banen. Ikke nogen slinger i valsen lige her for målstregen. Hvad laver de nu? Det er uhyggeligt spændende. Ikke snyde, der må ikke skubbes, sparkes eller på anden måde. Så jeg tror, at 3 og 8 kan lide hinanden for godt. Ingen børn på banen, eller hvad det hedder. No making children her. Vi nærmer os. Nu tror jeg, det er ved at være der. Det er Lige på definitionen på, hvornår den er i mål. Det er, når den bare er inde på det hvide, er det ikke? Det er bare uhyggeligt spændende her. Er der så nogen, der har spillet på den også? Jeg spiller på nummer 5, men så er det næste tal. Det tror jeg da ikke, der er nogen, der har. Er der ikke nogen, der har spillet på den? Huset vinder. Huset vinder, ja. Det skulle det være den, der var nærmest vandt. Så okay, det var uhyggeligt spændende. Jeg tror, Post står stadig og ryster her. Vi gør klar til næste heat der. Vi siger tak for nu her.